God aften. Klokken 7. Så ligger han og ser film. Jeg kører det her i Windows mode, så lukker ned sådan her. Jeg ligger og ser film på Netflix. Klokken 7 nu. Tænk på lige at lave det sidste video, og så simpelthen få lukket den der computer, og så er det slut for det. Solen har koknet op, mørkt overskud, skyet hele formiddagen. Så lukkede jeg og satte varme på, så gik der 20 minutter, så kogte solen ned. Så blev det så åben hele dagen. Men altså, det er jo sådan november måned. Lad os lukke noget varme på, der er så ikke sommer med nu. Så jeg lå også klogede film i går, så det var bare at få pause på det der. Det er min dag 37, der mangler vi at flytte den der rotator. Der er over 30 jumps tilbage her. Jeg har den der rotator til 200 millioner ligger i lasten her. Jeg tror jeg gav 220 millioner for den. Så jeg flytter lige til Gita. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge den til på den åbenbart. Det er så åbenbart også de der stærke, gamle veteranspillere, de kan skyde sådan en der også på et minut eller sådan noget. Et minut, de skyder sådan en der på 30 sekunder eller sådan noget. Spillet er lavet sådan, at de der stærke, gamle veteranspillere, der har været der 10-15-20 år. Der er mange skille, altså de går og plukker alle mulige nye spillere. Spillers hauler sig for sjov skyld, når de keder sig. Så sender det, der er sådan et minussystem, man kan få sådan et dårligt standing med sådan en pirat. Så den står og blinker på radaren, men det er så bare på måde, de kan gå ud og så går de ud og skyder sådan nogle rats på battleship, rats ude 0,0, så skyder de sådan nogle. Et par dage, så stiger deres plus standing, så de bliver sådan nogle gode helte der. Og så kan de flyve tilbage til safe space der, plukke løs nye spillere og alle deres haulers. Og ved jeg simpelthen glemt at tage varme, ikke? Så det er det, jeg skal tjekke varme to gange. Så der er stået varme på det hele dagen. Det er der også her, så det er jo mega dårligt, fordi jeg simpelthen så søvndrunken hele tiden. Så der stod varme på her hele dagen der. Men så er luft ud. Men nu har også været varmt. Der har været varmt også. Så det er fordi jeg er så træt på søvndrunken hele tiden. Så jeg glemmer at skrue varmen ned og op, og så det bliver nødt til at tjekke det to gange også. Og så, når jeg har tænkt kung fu, og så er jeg nødt til at tjekke to gange, og også slukket og sådan noget. Jeg kan ikke ramme stik, men jeg kan huske, hvordan den skal dreje. Den skal dreje sådan 45 grader her. Det er sådan, jeg finder stikket, fordi jeg kan huske, at den drejer sådan 45 grader. Så, men det der i online skal ikke koste mig 200-300-400 per måned, det er besluttet nu. Så det er heller flere mine penge til cola og på slik en gang imellem. Så jeg skal lagt en masse penge til side nu. Fordi jeg har ikke nogen opsparing i banken. Jeg skal have penge til et måneds husleje og sådan noget. Hvis min børnespension stopper. Og
også, hvis der bliver krig. Hvis Danmark kommer i krig mod Rusland, skal også have nogle penge, så jeg kan nå at stikke af et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stikke hen, når man kan tage til Irland eller sådan noget. Irland er ikke med i NATO. Nej, jeg er Schweiz. Jeg er flyttet ned til Schweiz. Jeg har ikke fløjet fly i 25 år og sådan noget, så jeg kan ikke bare tage ud til lufthavnen og hoppe op i fly. Fordi jeg har ikke fløjet fly i 25 år eller så. 30 år har jeg ikke fløjet der. Men altså, jeg er ikke bange for at flyve. Jeg har fløjet svævefly. Som teen, jeg er ikke bange for at flyve og sådan. Det er mere fordi, jeg ikke har haft det så godt i mange år, så jeg er ikke bange for at være oppe i luften og sådan. Ikke hvis der sidder nogle rigtige piloter, vil jeg være. Hvis der sidder et eller andet fjol, så styrer jeg at være bange. Men ikke når det er professionelle piloter. Fly, de har en lang uddannelse, og der sidder også to piloter, så sådan en bliver dårlig, eller får hjerteproblemer, så er der to piloter. Jeg tror også nærmest, de kan autolande de der nyeste modeller. Det nyeste, der ikke er lige for en mere autolanding på, det tror jeg, de har nogen af dem her. Nogle af de helt myndige og sådan noget autolanding-system nærmest. Ej, var det ikke noget, bruger man ikke på sådan nogle store airliner, der sidder 200 mennesker, ikke? Der bruger man altså ikke sådan noget autolanding, det er simpelthen farligt. Jeg tror, de har det på nogle af de sidste nye, der er sådan autolanding. Hun er blandt nærmest automatisk. Det kan man få til privatfly. Sådan meget, meget dyre privatfly har sådan nogle nød, de har sådan en rød nødknap. Hvis manden flyver med hans kone og børn, hvor konen ikke har flysopgang, så kan konen trykke på sådan en rød nødknap. Flyve ned og lande selv. I teorien, der er ikke sikkert, det er ikke sikkert, det virker. Du er på, hvor man er henne. Så nu er det. Men jeg fik så ryddet lidt ud, så jeg havde fået doneret 4,2 milliarder med nogle penge, og så har jeg solgt 700 millioner. Jeg har mistet på 100 millioner, jeg burde have 4 milliarder og sådan noget. Hvorfor står den der? Jeg bliver scannet helt låst. Det er simpelthen fordi jeg trykket på rookie hjælp, tror jeg. Trykket på den der kanal. Jeg har 3.050 millioner. Jeg var nede på 41 millioner. Så jeg har fået 3.000 millioner mere. Og den her okay, tror jeg er 200 millioner værd. Muligvis så jeg vil sælge den. Fordi man kan ikke bruge den til noget som helst. Det er lige med, at man bliver skudt i løbet af 30 sekunder alligevel. Men den er så stærkere. Den er stærkere, hvis man skal fuck ting og sådan noget. Der er et stærkere, meget stærkere skib. Så nu er vi blevet helt åndssvagt igen, så skal man kigge på et eller andet, og så kigge look at my ship, så kan man gøre det sådan der. Der foregår en masse der, men jeg tror det der kommer lige en fakt lige bag med min der. Der foregår en masse ting, og det er det der Eden. Eden kom, halløj.
Så jeg er ved at være træt af at få tek 2 til det her. Den her Sealhardner har jeg brugt. Jeg fik 125.000 skills. Så jeg har fået færdig til tek 2. Sådan en skal jeg have på, når jeg kommer til Jita. Skal jeg købe sådan en tek 2 her? Jeg tror, at der ligger en der nu. Så jeg vil lige flytte min skib. Jeg har kun container til salg nu. Og opkøbsordre og sådan noget. Det går ikke så godt med min containerhandel. Jeg sælger lidt container. Jeg fragte nogle container til Amager. Selvom 75 bliver solgt en lille smule. Jeg har ikke været i Dudix, også i Dudix, så jeg prøver at købe nogen. Er der ikke nogen, der sælger nogen? Skal jeg rette den der containerorder i Jita? Skal jeg rette den der? Så jeg får solgt en lille smule, ikke så meget container. Solgt 10 container op i Jita. Men der skete sådan en mærkelig fejl, at der er solgt container til 4,9 millioner. Det er altså ikke, det er ikke en af mine. Og der er en, de har sådan nogle scammerorder oppe i Amager. Der er nogen, der sælger container til 4.900.000. Og der er så bare, det er en af dem, der rører på mig. Jeg sælger altså ikke til sådan nogle svindelpriser. Så er min container er til 75.000, som det her, som jeg også kan se i Amager her. Jeg har ikke nogen svindelpris, så jeg sætter ikke ting til salg til sådan nogle svindelpriser. Så man kan se det nu. Jeg fik solgt af det der mange hundredvis millioner ting, jeg har solgt. Der ligger stadig noget deroppe. 65 millioner pyrite. 100 millioner isogene, 240 millioner titanium, 300 millioner titanium, 700 millioner over 700 millioner pyrit her, og flere 100 over milliard, 1,2 milliard pyrit her, alene her, der er 1,2 milliard pyrit her. Og 7, 8, 9, 10, 11, der er 1,3 milliarder eller sådan noget pyrit. Så jeg var nede på 41 millioner, det var jeg, men jeg så heller ikke, fordi jeg har mistet mine penge. Så jeg har også 3 milliarder, har jeg ikke mistet, de er her stadigvæk nogle af dem. Jeg har 200 millioner i lasten. Jeg har også et battleship, der koster 3. Så jeg godt komme op på 3,5 milliarder. Så jeg vil lige lave sådan en airline sim video på dansk. Som jeg lavede 1000 af. Det er jo helt totalt gak. Trods af det, jeg glemte op. Nå, den kører stadigvæk her. Så jeg vil lige lave sådan en airline sim. Så det der gider jeg simpelthen ikke sætte glo på. Jeg sidder og ser film på Netflix nu. Gjorde jeg også i går, jeg gider ikke glo på det her. Så det går jeg lige ser en film her. Den hedder Meg 2 Dødens Dyb. Nej, nu kom den væk, fordi jeg rød mus. Meg, nej nu, gå nu væk. Den hedder Meg 2 Dødens Dyb. Så vi lige lave en video med det her airline sim spil, fordi jeg har over 900 danske videoer.